travle person, men Kierkegaard laver hurtigt et skrift, der hedder Filosofiske Skoler eller Skolen Filosofi. Den klare opstilling, at Sokrates forudsætter, at vi ved noget, vi bare ikke ved, at vi ved. Skal jeg langsomt? Alt sammen ved I noget, som I ikke ved, at I ved, at I ved det, men I ved det alligevel. Det var at sige, at I vidste, men Sokrates forudsætter.